Vi havde anskaffet os en kvalitetsdunkraft for AC Hydraulik, en model DK20Q. Den model er med quick lift pedal, som man ser her. Så der kan man lige løfte an. Og så kan man bruge det ergonomiske håndtag til at løfte resten af bilen med. Rimelig let at løfte. Den kan klare 2 tons. Sådan. Så er der klar til hjulskift eller reparation. Når man kører ned, har den et dejligt behageligt, stille og roligt nedkørsel, som virker meget sikker. I det hele taget virker den meget stabil og sikker, den her dunkraft. Dunkraften har en højde her fra løftet og ned, hvor den står på terræn, på kun 80 mm, 8 cm. Det er ikke ret meget, så den kan gå ind under selv de helt lave, sænkede biler. Vi har fået monteret sådan en gummipude, og det er ikke sådan en, der bare ligger løst. Den er monteret og sidder fast, så man skal ikke have den på hver gang, man skal bruge den. Der er gummihjul på hjulet, og det vil sige, at når du kører med den, så er den rolig, og den er god at køre med, let at køre med. Så det er ikke sådan en, der støjer. Den virker utrolig stabil, og den kan som sagt klare 2.000 kilo, så den kan bruges til lidt af hver. Vi bruger den både til vores bil ved hjulskift og reparationer, og vi bruger den også til vores campingvogn ved hjulskift og reparationer. Du kan med fordel abonnere på vores YouTube og være med på de første videoer og nyheder.